Så er det lige i starten af februar, og det er cirka 0 grader. Der kommer slud i eftermiddag. Det føles som -8, men nu er det ved at være tid. Nu skal vi edderrømme have prøvet nogle cykler af. Altså, jeg mener, måske en lille smule benegalt. Jeg tror altså, det er for koldt, det her. En, to fingre, en, to fingre. Nej, du griner, det er fordi, det er i gang. Emma, bruger du højre eller venstre hånd til at tage drikkedunke ud med? Venstre. Okay. Må jeg bremse nu her? Faktisk helst ikke. Og helst ikke før I kommer derop, og heller ikke op ved Søkrovej. Du skal faktisk holde pølserne. Heller ikke, når vi kommer tilbage. Du må kun i din bremselej. Så det vil også sige, at du kører forrest, fordi så får du lov til lige at styre tempo, så du ikke skal bremse. Men jeg tror, at skolens parkeringsplads er et godt sted. Men jeg kan ikke komme op på 30 km fra den ene ende til den anden. Ja, men så er du 20. Det er ikke sikkert. Du har gode ben. Alternativ. Altså, Så er vi ud af cykelstien. Altså, jeg kørte ned mod havnen, for det gik ned ad bakke. Så er det nemmere at komme op i fart. Så er der bare en detalje mere. Den anden vej, okay, nu dør jeg. Men der er jo heller ikke nogen, altså ud mod Naja. Jamen, det er det, jeg mener. Altså, cykelstien. Løberunden, ja. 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 Og det er en af de her. Du kan gå ind og tage et par andre. Nej, det var okay. Jeg må ikke putte den i vaskemaskinen. Spørg mig lige, om I skal låne et par af mine vanter. Det må vi ikke. Og det forstår man ikke. Nej. Det vil sige... Nej, det er fordi, når de der gule på, så er jeg sådan helt, det er jo ikke min cykel. Hvor er det, vi kører hen nu? Ned mod dig, ja. Og du venter med, vi leger ikke, du må slet ikke bremse, før vi når over på den anden side af vejen ned mod Annisse. Giver mening? Ja. Ja. Okay. Off we go. Ses om ikke så længe. Okay. Hej,